Tænk et øjeblik over, hvor meget tid alle mennesker bruger hver dag på at tale i telefon, se tv, sende sms'er, surfe på internettet, opdatere deres Facebook-status, bruge gas og elektricitet. Forestil dig, at du blev betalt hver gang nogen gjorde noget af det. Forestil dig, hvor anderledes dit liv kunne være. Forestil dig en mulighed for at få en indtægt på serviceydelser, folk har behov for og bruger hver dag. En mulighed, der kan forbedre kvaliteten af dit liv. Det er det, ACN handler om. ACN er et internationalt firma, der startede i USA i januar 1993 og er vokset til over 20 lande på 4 kontinenter. Med over 0,5 milliard euro i omsætning og i stadig vækst, har ACN formidlet millioner af kunder og har været beskrevet i Inc. Magazine, Fortune Magazine, USA Today, The Wall Street Journal, Success Magazine og tidsskriftet Success from Home. I dag er ACN verdens største direkte sælger af telekommunikation og grundlæggende serviceydelser til hjemmet og firmaet. Vores succes har fanget multimilliardæren Donald J. Trumps interesse. Han bakker personligt ACN op, og firmaet har 2 gange været med i hans hit primetime show The Celebrity Apprentice i 2009 og igen i 2011. ACN has a reputation for success. Success that's really synonymous with the Trump name and other successful names, and you can be part of it. Gennem ACN kan du tilbyde en bred og voksende vifte af grundlæggende serviceydelser til både private og erhvervskunder. Hos ACN tilbyder vi ganske enkelt serviceydelser, som folk allerede benytter og bruger penge på. Serviceydelser som telefonservice, bredbånd, mobiltelefoni, tv, sikkerhed, gas og elektricitet. Det, der virkelig adskiller ACN, er vores konkurrencemæssige fordel. I modsætning til andre serviceleverandører springer ACN traditionelle marketingsmetoder over. De fleste firmaer bruger millioner af euro på mediereklamer, telemarketing og husstandsomdelte reklamer for at tiltrække nye kunder og beholde dem, de allerede har. Og i sidste ende bliver disse marketingsomkostninger skubbet direkte over på forbrugeren. ACN går i stedet direkte til kunden. Og resultatet er serviceydelser af højere kvalitet til vores kunder og en usædvanlig mulighed for at generere en indtægt for dig. En mulighed for at eje dit helt eget firma uden den store investering og de risici, der er forbundet med de fleste forretninger. Og med fuldstændig støtte fra ACN. For at komme i gang med ACN og blive uafhængig repræsentant, koster det kun 3.000 kroner. Som uafhængig repræsentant får du din helt egen personliggjorte online shop. Det er en fuldt funktionsdygtig virtuel forretning, der bliver hostet og vedligeholdt af ACN, hvor du kan sende folk hen for at købe alle deres grundlæggende serviceydelser. ACN tager sig også af al kundeservice, repræsentantservice, marketing, international ekspansion med mere. Det eneste du skal gøre, er at sende kunder til din online shop, hvor de kan købe alle deres grundlæggende produkter og serviceydelser. ACN tager sig af resten. The beauty of ACN is that you're in business for yourself, but not by yourself. You have a great partner by your side with you every step of the way. De fleste mennesker tjener penge gennem en eller anden form for løn, timeløn eller provision. De bytter deres tid for penge. Og hvis de ikke arbejder, bliver de ikke betalt. Forestil dig nu at blive betalt igen og igen for at gøre noget bare én gang. Hver gang du formidler en ny kunde til ACN eller hjælper en eksisterende kunde med en ekstra service gennem din online shop, tjener du en procentdel af kundens regning måned efter måned, år efter år, så længe kunden er ACN-kunde. Det kaldes vedvarende indtægt. Med ACN tjener du vedvarende indtægt på 2 måder. Den første er personlig vedvarende indtægt. Hver gang kunder tilmelder sig serviceydelser gennem din online shop, tjener du op til 10% af deres regning hver måned. Jo flere kunder, der tilmelder sig serviceydelser, desto større procentdel kan du tjene, og desto mere vokser din vedvarende indtægt. Den anden form for vedvarende indtægt kaldes ekstra vedvarende indtægt. Og det er, når du bliver betalt af andre folks ACN-shops. Introducerer andre mennesker til ACN-muligheden, og når de bliver uafhængige repræsentanter, kan de også tjene op til 10% på de kunder, der tilmelder sig produkter og serviceydelser gennem deres online shop.
Og fordi du introducerede dem til ACN, hjalp dem i gang og trænede dem i, hvordan man formidler kunder, tjener du også vedvarende indtægt på deres kunder. Det betyder, at for hver kunde, de formidler gennem deres online shop, vokser ikke bare deres månedlige vedvarende indtægt, men også din. ACN betaler dig ekstra vedvarende indtægt på 7 niveauer. Fra 0,25% på dit første niveau til så meget som 7% på dit 7. niveau. Så hvad er et niveau? Hvis du personligt introducerer nogen til ACN, og de bliver uafhængige repræsentanter, er deres online shop dit første niveau. Og hvis en uafhængig repræsentant, du personligt introducerer til ACN, introducerer en anden, bliver den repræsentants online shop dit andet niveau, og så videre. Der er ingen grænse for, hvor mange online shops du kan have på hvert niveau, og der er ingen grænse for, hvor mange kunder hver online shop kan have. Har du nogensinde spurgt dig selv, hvor fantastisk det ville være, hvis du kunne duplikere dig selv? Kan du forestille dig, hvor meget mere du kunne opnå, hvis der var mere end en af dig, der arbejdede sammen? Det kaldes at løfte i flok. Når du introducerer andre til ACN-muligheden, øger du bogstaveligt talt dit potentiale. Jo flere succesrige online shops du har i din organisation, desto mere succes vil du få. Lad mig give dig et eksempel. Lad os sige, at hver uafhængig repræsentant, inklusiv dig selv, bare introducerede 2 andre folk, der blev uafhængige repræsentanter for ACN. Se, hvor mange repræsentanter du vil have med en online shop. Hvis du opnår de første 7 niveauer, har du opbygget en organisation på omkring 250 online shops. Hvis du har en forretning, der vokser ligesom i dette eksempel, og hver uafhængig repræsentants shop formidler kunder til i alt 15 serviceydelser med en månedlig fakturering på bare 200 kroner, kan du tjene en vedvarende indtægt på omkring 40.000 kroner om måneden. Det enkle faktum er, at jo flere kunder, der bliver formidlet gennem din online shop og andre menneskers online shops, desto mere vedvarende indtægt får du. Forestil dig mulighederne. Her er det spørgsmål, du bør stille dig selv. Kan vedvarende indtægt forbedre dit liv? Uanset om det bare begynder med at få nok til at betale et par regninger om måneden, eller på sigt vokser til en økonomisk sikkerhed, som de fleste kun kan drømme om, kan og vil vedvarende indtægt forbedre dit liv. Forestil dig mulighederne. Det bemærkelsesværdige er, at alle disse kunder vil bruge denne slags serviceydelser alligevel. Og ACN giver dig mulighed for at omdirigere denne omsætning til din online forretning. Når du starter som uafhængig repræsentant, er din status teamtrainer eller TT. Som teamtrainer kan du ved at opfylde mindstekravene og formidle nogle kunder, opnå status som kvalificeret teamtrainer og blive berettiget til en indtægt gennem ACN's kompensationsplan. Dit næste mål er at blive Executive Team Trainer eller ETT, og det er nemt at opnå. Det eneste du skal gøre er at formidle et bestemt minimumsantal kunder gennem din online shop og hjælpe mindst 2 andre uafhængige repræsentanter med at formidle kunder gennem deres online shops og opnå status som kvalificerede team trainers. Når du opnår dette niveau, er du berettiget til at tjene Team Kundeformidlingsbonus eller TKFB på op til 15.000 kroner om måneden. Du får udbetalt disse bonusser for den hjælp, du giver dine nye uafhængige repræsentanter med at formidle nok kunder til at opnå status som kvalificerede team trainers. Dit næste mål er at blive Executive Team Leader eller ETL. Du opnår denne status ved at formidle et bestemt antal kunder gennem din online shop og hjælpe 3 andre uafhængige repræsentanter med at opnå status som Executive Team Trainers. Som Executive Team Leader er du berettiget til at tjene op til 37.500 kroner om måneden i Team Kundeformidlingsbonus. Dit næste mål er at optjene status som Team Coordinator eller TC. Du kan opnå dette ved simpelthen at have 3 eller flere separate uafhængige repræsentantorganisationer, der formidler et bestemt antal kunder. Når du har opnået denne status, er du berettiget til at tjene Team Kundeformidlingsbonus på op til 187.500 kroner om måneden, og du er også berettiget til en årlig rejse med alt betalt. Efter dette kan du optjene niveauet som Regional Director eller RD, Regional Vice President eller RVP, og topstatus er Senior Vice President eller SVP. Efterhånden som du arbejder dig op gennem kompensationsplanen, bliver du berettiget til større kompensation, såsom mere provision og større bonusser, samt en ferierejse med alt betalt. ACN's kompensationsplan er perfekt afbalanceret, og al indtægt er baseret på, at alle formidler kunder gennem deres online shops.
Så når du får bonus udbetalt, stiger din vedvarende indtægt automatisk. Forestil dig mulighederne. De fleste mennesker, der ser ACN-muligheden for første gang, har nemt ved at se potentialet og blive begejstret over det. Men uanset hvor god en mulighed dette er du nødt til at gøre de rigtige ting og opnå de rigtige resultater. Det er derfor, ACN tror så stærkt på at give den bedst mulige træning og støtte. Vi tilbyder træning i præcis, hvordan man opbygger sin forretning fra A til Z. Vi afholder lokale, regionale og internationale træningsarrangementer. Den eneste måde, vi får succes på, er når du får succes. Så enkelt er det. ACN sætter dig i centrum af nogle af de største og hurtigst voksende brancher i verden. Det eneste du skal gøre, er at tage en beslutning om at få din online shop aktiveret lige med det samme. Med ACN har timingen aldrig været bedre end lige nu. I found there are two types of people. Those who take action and those who let opportunity pass them by. Which one are you?